Hvordan kan jeg energirenovere og spare penge på min varmeregning? Udskiftning af dine radiatortermostater er en af de nemmeste og mest omkostningseffektive måder at optimere din boligs energiforbrug. Danfoss Ally-appen er intuitiv og nem at bruge. Livet er kompliceret nok, som det er. Derfor behøver din smart varme ikke at være det. Danfoss Ally kan regulere både din radiator og din vandbaserede gulvvarme. Danfoss Ally-app er bogstaveligt talt det eneste, du behøver for at regulere, planlægge og overvåge varme med din bolig. Hvor som helst og når som helst. Det er nemt både at udskifte og opsætte systemet. Udskiftning af radiatortermostaten kan klares på få minutter. Danfoss leverer et sæt adaptere, der passer til 95% af alle ventiler. Danfoss Ally Smart Varm kan hjælpe dig til at spare op til 23% på dit energiforbrug. Gør noget godt for både miljøet og din pengepung.